Hvert år dør 1,5 millioner børn under 6 år i Afrika på grund af mangel på rent vand. Derfor er jeg sammen med Kildevæld taget til Kenya for at uddele live straws. Et live straw er et slags sugerør, som kan rense beskidt vand. Kildevæld donerer for andet år i træk 3 liter rent drikkevand per solgt flaske vand. Så i år får børnene i Kitui uddelt live straws på den lokale skole. Kitui er en provins, som ligger cirka 6 timers kørsel fra hovedstaden Nairobi. Rent vand er utrolig vigtigt. Det gør, at børnene ikke får sygdomme som kolera og diarré, og derfor kan passe deres skole og få en uddannelse. Jeg talte med Julia, som er lærer på skolen, og har fortalt mig, at efter børnene havde fået live straws, hvor mange flere børn raskere i stand til at passe skolen. Udover det personlige live straw, som børnene har hængende i en snor om halsen, findes der også et family live straw, som kan rense 20.000 liter vand og en hel families forbrug i 2 år. Her er jeg på vej hjem til Mary, som bor med sin mand, deres 7 børn, 3 svigerdøtre og 6 børnebørn i deres lille hus. Nu skal vi hjem og besøge Mary, som er en af de lidt mere velstillede her i landsbyen. Hallo. Til trods for, at Mary er en af de mere velstillede i landsbyen, må hun 3 dage om ugen gå med sit æsel til brønden, som ligger 10 km væk. Altså 20 km i alt frem og tilbage. Nu skal Mary lige have løsnet sin beholder, og så er det jo ret spændende at se, hvad der skal ske. Egentlig, efter mit hoved, er det jo faktisk noget, en mand burde gøre det der, ikke? Ej, der kommer vand! Og der er også en brønd tættere på, hvor hun bor, 2 km væk. Men der kan de ikke drikke vandet, fordi det er alt for salt. Så det henter hun, og så får dyrene det. Mary er 45, og jeg er 42. Men Mary, hun har altså 7 børn, og jeg har kun 3 børn. Mary henter vand i plastikdunke og fylder det på familiens live straw. Her i køkkenet renser hun det beskidte vand fra brønden og laver mad til hele familien. Then I start opening the valve to let the clean water come out. Efter at familien har fået et family live straw, har der ikke været sygdom. Så alle børnene har kunnet passe deres skole, og Mary er en glad mor.